Opret udvidet varetekster. Denne video vil vise, hvordan man tilføjer en udvidet tekst til en vare i Dynamics NRV. Til hver enkelt vare har man muligheden for at benytte det, der hedder udvidet tekster. Det kunne eksempelvis være, hvis man havde en ekstra beskrivelse ud over varenavnet, som man gerne ville have med på den enkelte vare. Det styrer man inden for varen. Så vi går over i vores vareoversigt, tager eksempelvis den første vare, en cykel. Vi vil oppe under båndet under masterdata se det, der hedder udvidet tekster. Herinde kan vi klikke ny eller benytte os af genvejstasten Ctrl-N for at oprette en ny udvidet tekst. Vi kan vælge, om det skal gælde for alle sprog eller et enkelt sprog, eksempelvis dansk. Muligheden for at give den udvidede tekst en beskrivelse. Hvis den udvidede tekst skal have en specifik periode, hvor den kun skal være med, for eksempel indsætte en startdato og en slutdato. Ellers så går man ned på linjerne og taster det ønskede. Vi har nu indtastet tre linjer. Her definerer man, hvilke dokumenter og rapporter den her udvidede tekst kan komme med på. Som standard er der sat flueben i alle dokumenter. Vi vil om lidt prøve at oprette en faktura, hvor vi vil benytte os af den udvidede tekst. Så derfor på salgssiden fjerner vi lige fluebenet alle steder ud over salgsfaktura. Derudover kan vi se her, at vi har mulighed på købssiden og service. Det lader vi lige stå på den her måde. Vi har nu tilføjet en udvidet tekst på sprogkoden dansk, ubegrænset periode, da vi ikke har sat nogen start- og slutdato. Vi klikker OK til det her, og lukker vinduet her. Som standard vil den udvidede tekst ikke automatisk komme med på fakturen. Men det har vi muligheden for at sætte et flueben på varekortet, således at den automatisk kommer med. Det gør vi her. Vi lukker varekortet og går over for at oprette en salgsfaktur. Vi vælger kontorcentralen, som vi ved er en med sprogkode dansk. Ned og vælger varen cykel. Således. Og vi kan se, at vores udvidede tekst kommer på dokumentet her. Hvis vi udskriver dokumentet, vil det selvfølgelig ligeledes komme med. Hvis vi ikke havde sat flueben i automatisk udvidet tekst, har man muligheden for at gå ind under funktion og sige indsæt udvidet tekst. Så hvis man har udvidet tekster, som ikke automatisk skal på, kan man manuelt hente dem frem her. Det var måden, man tilføjer udvidet tekster i Dynamics NRV. Tak fordi du så denne video fra Skanderby. Se mere på skanderby.dk eller nav.dk.